understrege, det er, at man kalder det ikke psykopater mere. Man kalder det dyssocial personlighedsstruktur, og det som kendetegner det at være dyssocial, det er, at man udviser grov ligegyldighed over for andres følelser, at man har manglende ansvarsfølelse og respekt for sociale normer eller forpligtelser, at man har manglende evne til at fastholde forbindelser med andre, at man har en lav frustrationstolerance og aggressionstærskel, ligeledes en lav aggressionstærskel, at man har manglende evne til at føle skyld eller lade sig påvirke af erfaringer, inklusiv straf. Det vil sige, at mange jo kan have en dom, fordi det er kriminelt noget af det, som de har foretaget sig. Og at man har tendens til at bortforklare og beskylde andre, eller det, som vi kalder i fagsprog, ud af projektionstendens. Så der er forskel på at være dyssocial, eller det, som vi kalder psykopat, og så at have en psykiatrisk sygdom. Man taler om, at man kan have en medfødt sårbarhed. Psykopat, hvis man er dyssocial, så har man jo ikke den her forståelse for andre. Man er jo ikke farlig som udgangspunkt, når man er psykisk syg. Men hvis man har en ubehandlet sygdom, så kan det jo godt være, at man går hen og bliver det. Men ikke som udgangspunkt. Så er man ikke. Altså når man er psykisk syg. Ja. Jamen det kan man jo godt, hvis man er velbehandlet, som sagt. Ja. Men det kræver jo, og det er jo igen ligesom andre sygdomme, at man er nødt til at få den rigtige behandling, sådan så man kan fungere med familie og job og være sammen med andre. Men det kommer lidt an på, altså det kommer an på, hvor alvorligt det er, vil jeg sige. Ja, altså om man kan begå sig. Ja. Jamen, det gør man jo i hvert fald. Altså, det er jo det, man ved. At, ja, og i større eller mindre grad kan man jo så have netop de her dyssociale træk, som jeg nævnte indledningsvis. Og det er jo noget af det, der nogle gange bliver skrevet om i aviser og blade og i nogle forskellige overskrifter. Men at det lyder jo ikke som noget, der er særlig rart, det her med at omgås mennesker, som ikke sådan helt har den samme tærskel for, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad man kan og hvad man ikke kan. I forhold til. Det er faktisk en femtedel af Danmarks befolkning, som man sådan populært siger, eller som man ved, i en eller anden udstrækning kommer i berøring med psykiatrien, med det psykiatriske behandlingssystem. Så det betyder jo også, sådan en klasse, som I går i, der vil det jo også være nogen, som med tiden får en eller anden problematik eller en udfordring, hvor de har brug for noget hjælp eller støtte. Og det kan man gå de rundt i blandt os. Så det kan man ikke rigtig, det bliver udlevet på rigtig mange forskellige måder. Og på den måde kan man ikke sådan kategorisere. Men det er jo et personlighedstræk, det er ikke en sygdom, det er et personlighedstræk, som har nogle uheldige konsekvenser, både for andre og for dem selv også for så vidt. I yderste konsekvens kan det jo være rigtig, rigtig farligt, og i andre er de måske bare ubehagelige og ikke særlig utilregnelige, vil jeg sige. Men der kan være rigtig mange karakteristika. Det kan der. Og tænke mest på sig selv, og ikke så meget på, hvordan andre har det. Og indleve sig i andres, det her med empati, altså det her med at indleve sig i, hvordan andre mennesker har det, som er en naturlig ting for de fleste mennesker i større eller mindre grad. Men den evne, den er der ikke rigtig. Mange vil jo sidde i fængsel, fordi de simpelthen er blevet kriminelle. Og det vil der nok være forskellige meninger om, hvorvidt at man så kan ændre på den dyssociale adfærd, som man har. Altså der vil være nogen, som er i fængsel på livstid, fordi at de er mordere, og det og for farlige og i samfundet, kan man sige. Men man forsker jo hele tiden for at blive klogere på, hvad er det skyldes, og hvordan kommer det til udtryk. Hvis man har den her dyssociale
omgang med andre. Det er jo heldigvis ikke så mange, der bliver sådan rendyrkede dyssociale personligheder. For det ville jo ikke være særlig rart så at gå rundt som almindelig samfundsborger og blive forulæmpet på den her måde i tid og utid. Men altså de her karakteristika, det er vigtigt, at man er opmærksom på det, men om vi sådan helt kommer af med det har nok altid i en eller anden udstrækning været en del af vores samfund. Nej. Det er os alle sammen, der kan blive ramt af psykisk sygdom. Og det er alle samfundslag. Det er rige og fattige, og det rammer i flæng, vil jeg sige. Nej, det som der er vigtigt i forhold til misbrug, det er, at igen denne her følsomhed eller sårbarhed for, om man tåler stoffer eller ikke tåler stoffer, det ved man ikke på forhånd. Så mit råd til jer unge mennesker er at lade være at ryge hash og hvad der ellers er tilbud om mangt og meget, fordi at der er netop nogen, som du netop spurgte om, som får stofpsykoser, som får hashpsykoser. Og det er rigtig, rigtig ubehageligt, og man får rigtig meget angst. Man ved jo ikke, hvordan man reagerer på det. Så man skal ikke eksperimentere med det. Det er en rigtig dårlig idé. Nogle bliver psykotiske, andre gør ikke. Men man kan ikke vide det. Og så er der nogen, der siger, jamen kan man så få skizofreni af at have røget hash? Man kan stille mange spørgsmål, og ingen af os ved om, hvad der egentlig udløser psykiatrisk sygdom. Det er jo noget, som sagt, der kan ramme os alle sammen.